Hej, mit navn er Christina. Jeg er sygeplejerske, så jeg er gift med en mand, der har type 1-diabetes, og derfor har jeg været med til at starte VeloraCare. Hos VeloraCare har vi udviklet et helt tyndt plaster, som lindrer og behandler kontakteksem. Rigtig mange oplever at få kontakteksem fra deres diabetesudstyr, og det er lige præcis grunden til, at vi har udviklet det her helt tynde plaster. Det skaber et lukket miljø hen over din eksem, og som er vandafvisende, så du kan have det på i bad og i svømmehallen. Så ser sådan her ud, når du har det på. Plasteret kommer i den her lille pakke med 5 styks i hver, og plasteret er testet i et klinisk studie sammen med Steno Diabetes Center, hvor man fandt, at der var en markant hurtigere heling i dem, som brugte plasteret. Så hvis du eller dit barn døjer med kontakteksem eller andre former for gener efter brug af pumpe og sensor, så kan du vælge at behandle det med Sensipad, som er det hudvenlige vand.